Godt så. Vil du gerne spare penge, når din bil skal til service? Ja, det vil du helt vildt gerne. Men gør det selv. Det er måske ikke lige dig. Fair nok. Hvordan finder du så den billigste mekaniker netop i dit område? Du kan gå på nettet. Der er nemlig forskellige alternativer. Der er blandt andre findmekaniker.dk, bibo.dk og autobottler.dk. Det de gør, det er, at du skriver, hvad du skal have lavet på din bil, hvor langt du gider at køre fra det, og hvor hurtigt det skal ske. Så kommer der et tilbud tilbage, og du er frit stillet til at acceptere det tilbud, du gerne vil have. Vi har selvfølgelig testet en af dem. Vi har nemlig testet autobottler.dk. Autobottler.dk er i virkeligheden en ret enkel hjemmeside. Det man skal gøre, det er at registrere sig, og derefter har man mulighed for at oprette en opgave. Og i det her tilfælde, som vi så i indslaget, er det et 60.000 km service, bremser, skiver og klodser både foran og bagved. Det er det, vi har skrevet her. Der gik en dag, så havde vi det første tilbud, og en uge, så havde vi tilbud nummer 2. Det vi i virkeligheden har nu, det er et fuldstændigt overblik over, hvad sådan en service det koster. Både hos det autoriserede værksted, hos den frie, på Gør-det-selv-værkstedet, og nu også igennem en af de her internetservices. Det første tilbud, vi fik, var 5.671, og det næste 5.395. Som du kan se, så er der penge at spare, uanset om du gider at tage hænderne op af lommen eller ej. Så håber jeg bare i virkeligheden, at du har hørt efter. Fordi lige pludselig er der måske til en ny bil.